Altså, jeg ved altså ikke, hvor lang tid jeg har på endnu. Og det drejer det der terræn, der så for det, så drejer det over. Det passer alligevel ikke. Ja, det nu bliver det endnu bedre. Ja, det er så Lars Lerbjerg. Og det er Lars, der går der. Ja. Hvad laver han der? Han hænger på noget derovre. Ah.